Alarmcentralen, hvem taler jeg med? Ja. Jeg har bare brug for noget hjælp. Er du blevet kørt ned? Fuck, man. Jeg elsker Sverige. Jeg har fandme mange gode minder. Skål. Skål. Men farmor, hvordan har du det? Jeg er fandme glad for, at jeg stadig har det. Vi har lige fået svar fra hospitalet af, og der er noget, der tyder på, at han kan få det hele tilbage. Både hukommelse og førlighed. Oliver, hører du? Vi holder det for os selv for nu, og du skal ikke sige noget til Alex. Jeg er virkelig ked af alt det, der skete dengang. Jeg var ikke mig selv den aften, og pludselig lå du bare der. Nej, fuck jo. Er det de der piller? Jeg skulle aldrig have med. Jeg kunne bare ikke fortælle dem sandheden. Det kunne jeg bare ikke. Men du var jo også selv udenom det. Svært, det er. Det er nok også bedre, at du drikker det her, end at du tager alle dine piller. Dreng, jeg tror, vi var her for at hygge os. Mor, jeg er så fucking træt af. Det tænker slet ikke på, hvordan jeg har haft det. Jeg har fandme også haft det svært, hvis jeg har kørt min ven med. Jeg kom ind på hans værelse i går. Det var ikke det, jeg havde regnet med. Marco! Men nu hygger vi, ikke? Vi hygger nu!